Kongevej. Ja, det er det, vi gør. Så er den så skøn. Når den ikke arter sig, så er den bare fedt udenfra. Skal den
endelig ikke komme til benene med chokolademer. Kommer, det kommer. Kommer, det kommer. Vi glemmer chokolademad til sidst, ikke? Ja, præcis. Spiser ikke det stærke før, så kan jeg lykke sig. Jeg træner proteiner og så videre. Kommer, kommer.